Vintage Dupont. Linnea Eriksson Carey har i den grad for ridning ind med modermælken, i det begge forældre har været og til dels stadig er professionelle inden for ridesport på henholdsvis både spring- og dressursiden. I dag der driver Linnea en salgs- og træningsstald i Sverige sammen med sin mand, Shane Carey, med god hjælp fra sin far, Pastor Eriksson. Linneas største præstation indtil videre, det var, da hun kvalificerede sig til World Cup-finalen i Kuala Lumpur i 2006. Så var hun på det danske hold til Nations Cup i Drammen for kun 2 uger siden. Og hun i øvrigt klarer sig rigtig fint med topplacering i 150 cm Grand Prix-klasse.